Jeg vil vise, hvordan man kan løse ligninger grafisk. Vi ser på ligningen 6x er lige med en halv x. Og det man gør, når man løser en ligning grafisk, det er, at man tegner grafen for venstre siden. Vi opfatter altså venstre siden som en funktion og tegner grafen for den. Og vi tegner grafen for højre siden også. Og så ser vi, hvor de to grafer skærer hinanden. For der, hvor de skærer hinanden, jamen, har de jo samme værdi for det pågældende x. Så lad os prøve at se på det. Vi skal altså først få lavet os en tabel over nogle sammenhængende værdier af x og venstre siden her. Så lad os se på, jeg vælger nogle lidt tilfældige x-værdier at slå ned på. Minus 2 og 0 og 1 og 3 og 5. Og, 7. Og så prøver jeg at sætte de x-værdier ind i, venstre siden 6 minus x. Så når x er minus 2, 6 minus minus 2, det må jo være 8. Husker at minus minus, det giver plus. Så sætter jeg x lige med 0 ind. 6 minus 0, det giver 6. 6 minus 1, det giver 5. Og når jeg sætter x lige med 3 ind i regneforskriften, så får jeg 3 ud af det. 6 minus 5 er 1, og 6 minus 7 er minus 1. Så har jeg lavet nogle støttepunkter for venstre side af ligningen. Så skal jeg gøre det samme for højre side af ligningen. Og her vælger jeg de samme x-værdier. Det er ikke fordi man behøver det, men det gør jeg her. Så nu sætter jeg altså x lige med minus 2 ind i ind på højre side af ligningen, altså 0,5x. Det var jo højre siden. Og en halv gange minus 2, det er minus 1. Og en halv gange 0, det er jo 0. En halv gange 1, det er en halv. En halv gange 3, det er 1,5. En halv gange 5, det er 2,5. Og en halv gange 7, det er 3,5. Sådan. Så har jeg lavet mig nogle støttepunktstabeller, og så skal jeg til at tegne grafen. Så vi har altså vores støttepunktstabeller her, og nu vil jeg så tegne graferne ud fra støttepunktstabellerne. Vi starter med den første tabel, den for 6 minus x. Og der kan jeg jo se, at når x er lige med minus 2, så er y lige med 8. Og når jeg skal indsætte det i et koordinatsystem, ja, så skal jeg jo huske, at x-aksen det er den her vandrette akse, og y-aksen er den lodrette akse. Så jeg skal altså finde x lige med minus 2. Det er her. Og y lige med 8, så skal jeg altså gå herop, det er herop, så sætter jeg en prik der. Og det næste punkt, det har x-koordinaten 0 og y-koordinaten 6. Så 0,6, det er faktisk her. Og 1,5, x-koordinaten 1 har jeg her, y-koordinaten 6, nej 5 var det. Det var her, det var jo det her punkt, x lige med 1, y lige med 5, så det må være her. Og det næste punkt hedder 3,3, så det må være her. Og 5,1 og 7, minus 1 har jeg her. Sådan. Og så kan jeg jo se, at alle de her punkter, de ligger faktisk på en ret linje. Og hvis vi nu havde gennemgået lineære funktioner, så ville I også vide, at den funktion, vi har heroppe, y lige med 6 minus x, det faktisk er en lineær funktion. Men nu kan jeg forbinde punkterne med en ret linje her. Sådan. Og så kan jeg gå i gang med punkterne i den anden tabel. Her har jeg det første punkt, x minus 2 og y minus 1. X minus 2 og y minus 1, det må være hernede.
Og 0,0, det er her. 1,5, det må være cirka her. 3,5. 5,25. Cirka her. Og endelig 7,35. Så x7 og y3,5, det er her. Og de ligger faktisk også på en ret linje, de punkter, så når jeg nu skal tegne grafen igennem støttepunkterne, så bliver det også en ret linje. Sådan her. Så har jeg altså tegnet graferne for henholdsvis venstre siden og højre siden i ligningen. Og der hvor de to grafer de skærer hinanden, og det er jo lige præcis her, der har i den x-værdi, som altså er 4, der er det jo sådan, at når jeg sætter 4 ind på venstre side og 4 ind på højre side, så giver det det samme. Det giver nemlig 2. Så nu har jeg altså løst ligningen grafisk. Jeg skal altså gå ned og se, hvad er x-koordinaten hernede, og den er 4. Så løsningen til ligningen er altså, at x er lig med 4, fordi at det er skæringspunktets x-koordinat. Så nu har vi altså løst ligningen her og fundet, at x er lig med 4. Men når man tegner grafer, og især når man tegner dem i hånden, så er det jo lidt unøjagtigt, og det kan også være lidt unøjagtigt at aflæse løsningen. Så derfor skal man altid lige kontrollere, om man nu har regnet rigtigt, og om løsningen er præcis nok. Så nu prøver vi at indsætte løsningen i, altså vi prøver at indsætte 4-tallet her på x's plads på venstre side. Og når man gør det på venstre side, så får man altså, at 6 minus 4, det er lige med 2. Og så gør jeg det samme på højre side af ligningen. Så nu indsætter jeg altså 4 her på højre side i stedet for x. Så står der en halv gang 4, og det er også 2. Og så kan jeg se, at højre og venstre side altså giver den samme værdi, når jeg indsætter x lige med 4, så derfor så ved jeg, at 4 er den rigtige løsning. Lad os se på endnu et eksempel. Her har jeg en ligning x i anden lige med 1,5x plus 1. Det er et eksempel på en andengradsligning, og den type ligninger har vi ikke beskæftiget os med på C-niveau. Så når man ikke har lært at løse andengradsligninger, så kan man løse ligningen grafisk. Så det vil jeg lige vise, hvordan det ser ud. Så ligesom før, så skal vi have tegnet en graf for venstre siden og en for højre siden. Og vi starter med lige at lave nogle støttepunktstabeller. Så her har jeg en tabel for venstre siden. Og jeg regner lige lidt ud. Først indsætter jeg x lige med minus 2 på venstre side. Der står jo x i anden, så det bliver minus 2 i anden. Minus 2 gange minus 2, det er plus 4. Og så skal jeg indsætte minus 1 på x's plads. Minus 1 i anden, det giver 1. Husk det der, minus gange minus giver jo plus. 0 i anden er 0. 1 i anden er 1, og 2 i anden er 4. Og så har jeg støttepunktstabellen for venstre side. Så gør jeg det samme med højre side. Den har jeg her. Og der skal jeg så indsætte minus 2 i stedet for x. Så hedder den altså 1,5x. Altså 1,5x plus 1, det vil sige 1,5 gange med minus 2 plus 1. Og 1,5 gange minus 2, det er jo minus 3 plus 1, det er minus 2. Og når jeg sætter minus 1 ind, så står der 1,5 gange minus 1, det er jo minus 1,5 plus 1, det er minus 1,5. Når jeg sætter 0 ind, så får jeg 1. Når jeg sætter 1 ind, så får jeg 2,5. Og når jeg sætter 2 ind, så får jeg 4. Sådan. Så har jeg de to støttepunktstabeller. Og så er jeg klar til at sætte
sætte punkterne ind i koordinatsystem. Så er jeg klar til at sætte ind. Og vi starter med det første punkt her. Minus 2,4, så minus 2 på x-aksen og 4 på y-aksen. Minus 2,4, det må være her. Og minus 1,1, det er her. 0,0, det er her. 1,1 og 2,4. Sådan. Og det her, der kan vi jo se, at punkterne ligger overhovedet ikke på en ret linje. Og faktisk så er grafen for funktionen x i anden, y lige med x i anden, det bliver en parabel. Og nu kan jeg lige prøve at skitsere så godt, som det nu er muligt her. Det er cirka sådan her. I virkeligheden bør man nok have lidt flere støttepunkter, så bliver det mere nøjagtigt. Så skal jeg tegne punkterne ind for den anden funktion. Der har jeg flyttet tabellen herned. Så der har jeg minus 2,2. Minus 2, komma minus 2 hedder den der. Og så minus 1, minus en halv. Den har vi her. 0,1. Den er her. 1,2,5. Har vi her. Og 2,4 her. Og det her, der kan vi se, der ligger punkterne på en ret linje. Så jeg tegner lige grafen. Sådan. Så ser det sådan ud. Jeg har tegnet den lidt pænere i GeoGebra. Det er helt samme princip, men nu ser det lidt pænere ud. Altså hvis man løser ligninger grafisk i hånden, så skal man nok bruge et millimeterpapir og tegne sine grafer på, så det bliver så præcist som muligt. Men her kan jeg se, at der faktisk er to skæringspunkter her og her. Og det betyder altså, at ligningen har to løsninger. Og den ene løsning, kan vi se, der er x-koordinaten til skæringspunktet er 2. Så x lige med 2 er en løsning. Og på den anden, der kan jeg se, at der er x-koordinaten minus en halv. Så x lige med minus en halv er altså også en løsning. Ligesom før, så lad os lige kontrollere, at de løsninger, vi har fundet, er nogenlunde præcise. Nu var det jo ikke så super let at aflæse minus en halv for eksempel. Om det lige var minus en halv eller minus 0,45, det var måske lidt svært at se. Så vi skal lige regne ud, hvad venstre og højre side er. Og vi starter med at sætte minus en halv ind på venstre side og på højre side. Og på venstre siden, der har vi altså, det giver minus en halv i anden. Og der husker man, minus gange minus, det giver plus. Så det giver plus 0,25, altså en fjerdedel. Og på højre side, der får vi 1,5 gange minus en halv. Plus 1, og en halv gange, eller minus en halv gange halvanden, det er minus 0,75, plus 1, det giver plus 0,25. Så de to sider, venstre og højre side, de giver altså det samme, den samme værdi, når vi sætter x lige med minus en halv ind. Så prøver vi lige med x lige med 2, den skal vi også lige have sat ind på højre og venstre side. Og når jeg sætter x lige med 2 ind på venstre side, ja, så står der jo 2 i anden. Og det er 4. Og når jeg sætter 2 ind på højre siden, så står der 1,5 gange 2 plus 1. 1,5 gange 2, det er 3 plus 1, det giver 4. Og igen, vi kan se højre og venstre side giver samme værdi. Så vores løsninger, de var gode nok her. Ligningen, den her ligning har de to løsninger, minus en halv og 2.
Så når man vil løse en ligning grafisk, så skal man altså tegne grafen for hver af siderne i ligningen, opfatte hver side som en funktion og tegne grafen. Så skal man se, hvor de to grafer de skærer hinanden. Og x-koordinaterne, eller x-koordinaten til skæringspunkterne, der kan jo godt være flere, har vi set, det er altså løsninger til ligningen. Men da det jo er lidt unøjagtigt at tegne en graf og aflæse løsningerne, aflæse skæringspunkterne, så skal man lige kontrollere, at de facit, man har fundet, er rigtige, og at de er nogenlunde præcise.